Tak for den vejrudsigt. Og lige om lidt, der skal vi herinde i studiet. Og jer derhjemme, for allerførste gang, mine damer og herrer, hører netop den vejrudsigt lavet om til musik. Ja, det bliver stort. Allerførst godmorgen og velkommen til jer to. Niels Farsgaard Juhl og Theis Vesterlykke. Tilsammen der udgør I bandet Jens. Jeg har brug for at vide, først og fremmest, hvad er det, klimaet og naturen betyder for jer to? Altså, det fylder jo rigtig meget, og til hverdag er der nok i høj grad en anden form for utilstrækkelighed eller sådan frustration over ikke rigtig at kunne gøre nok, fordi vi hele tiden får at vide, at muligt man ikke må at tage for lange bade eller flyve, eller man må ikke spise kød, og så er avocado også noget, der kan være rigtig skidt. Ikke? Mm-hmm. Altså, så det er på en eller anden måde en følelse af, at vi ikke rigtig kan gøre det rigtige på en eller anden måde. Og det er noget af det, som vi også gerne vil starte en samtale om, at ingen af os er perfekte, heller ikke os. Og det er også okay, fordi at, det betyder ikke, at vi ikke skal gøre noget overhovedet. I gør jo rent faktisk rigtig mange ting, ikke? I har spillet en støttekoncert, hvor overskud gik til Danmarks Naturfredningsforening. I har også underskrevet et opråb fra Music Declares Emergency, som sammen med musikere verden over, blandt andet Billie Eilish, lige for at sige en kæmpe stjerne, arbejder for en grønnere musikbranche. Så I gør jo rent faktisk noget. Prøv at sætte et par ord på det ansvar, som I føler, I har over for naturen og klimaet? Jamen, jeg tror, at vi har jo ligesom bare fundet ud af, at vi har en platform, hvor vi rent faktisk kan sige noget, og så er det jo lidt født ud af den her erfaring, som Theis også snakker om, at det er vildt svært at gøre det rigtigt, og derfor kan du tit blive ramt af den der handlingslammelse om, nå, men så gør bare ingenting i stedet. Altså netop, så tror man bare er, der bare er fri bane om at spise avocado, men så finder man ud af, at det må man så heller ikke. Altså, og den der følelse kan godt tit ramme ind. Og så tror jeg, at vi har fundet en måde som musikere ligesom at bruge vores sprog til at lave en samtale starter. Ja. Altså, man kan sige, I er jo et band, og I turnerer jo heldigvis rigtig meget, både her i landet, men også verden over. Og når man hører det, så tænker man, der er meget transport. Hvordan får I lige løst det helt konkret? Hvad for nogle tiltag har I gjort jer som band? Jamen altså, til sommer skal vi for eksempel på en stor europaturné. Altså, og det er rigtigt, det sviner jo at transportere sig fra A til B, og det er jo lange afstand, vi skal på. Men vi har lavet et setup, som gør, som bliver nedskaleret til, at vi kan tage offentlig transport, så vi kommer simpelthen til at tage rundt med bulgarske tog og serbiske langdistance busser. Når det er sagt, så er der også et fly og to indimellem, og det igen ligesom taler en af Theis' pointe om, at sådan, vi jo heller ikke hellige eller sidder og sådan med svaret. Altså, vi prøver ligesom bare at starte samtalen. Ja, og i hvert fald gøre noget. Jeg ved også, alt tøj, I har på, det er genbrug, og I spiser ikke kød, så I har altså gjort noget. Ja, rent faktisk for mig, det første band, jeg har hørt om, gå så aktivt ind i det her og gøre de her ting. Der er måske mange musikere, der vil tænke, det er jo ikke særlig sådan VIP, og tage det offentlige rundt på ens turné. Men det gør I. I har udgivet en ny plade, og den er jo lidt anderledes end jeres tidligere. Det er ambient musik, det er uden vokal, og det minder jo lidt om meditationsmusik. Og I laver nogle udendørs koncerter med den her musik, hvor I så bruger vejrforholdene og får det ind i musikken, som jeg lige lidt kluntet sagde, da jeg sad derovre og sov lidt i timen før. Men nu er det altså nu. Nu skal vi høre, hvordan I så får vejrudsigten ind i musikken. Ja, altså man kan sige, vil du prøve at forklare? Vi vil jo gerne på en eller anden måde invitere naturen ind og blive på en eller anden måde et tredje bandmedlem i vores koncerter, for at få folk til at blive lidt mere bevidste om den natur, der er omkring os allerede. Fordi vi ligesom mener, at det kan være en af grundene til, at vi ikke rigtig føler for at handle i den grad, som vi har brug for. Fordi naturen ligesom på en eller anden måde føles lidt som noget, man ikke rigtig er en del af. Så med den her form for koncertoplevelse vil vi gerne have folk til at blive lidt mere bevidste om det, der allerede sker, ved at tage hver data ind i musikken. Så jeg kan prøve at spille noget musik her, som er noget, vi allerede har lavet på forhånd. Ja. Man kan sige, at vi har ligesom lavet det her koncept, som
vi skal spille de her koncerter med, som sagt. Og det bliver de her formiddags koncerter, hvor at vi har lavet lidt musik selv, som er der ambient noget, som er jo der meget tålmodig musik. Altså, vi kommer jo fra poppens verden, som handler om effektivitet. Ting skal ske hurtigt. Du skal nå meget på 3,5 minutter, og det er super fedt. Ambient, det handler om tålmodighed og sådan stemning og puste ud. Ja. Så det, vi hører nu, det er noget, vi har indspillet på forhånd. Ja. Og så er der så elementer, som vi kan åbne op for, som den her fløjte, for eksempel. Hvor at tonerne er taget ud fra vindstyrken her i Indre By i dag. Så der er ligesom nogle tal, vi kan tage fra dagens vejrprognose, som vi så har oversat til toner i melodi. Så de her toner har vi ikke selv valgt, men de er ligesom taget ud fra dagens vindforhold i Indre By. Hvordan kom I på den i dag? Hvordan er det en fløjte? Det kunne blive et vindstyrke. Jamen jeg tror, altså, at vi bevarer ligesom, vores måde at lave musik på, hvor det er meget af vores æstetiske sans, der taler ind. Og vi føler, at fløjten passer godt ind i det her ambiente univers, og så er det også et blæseinstrument, og sådan på en eller anden måde, så er der nogle ting, der giver mening der. Så det er ligesom et eksempel på noget, som vi ikke selv har indspillet. Ja. Og der er så flere elementer, man kunne tage ind, som for eksempel en bas her, som er taget ud fra luftfugtigheden i dag. Og tonerne er altså taget ud fra dagens vejrprognose, og ikke noget, vi selv har valgt på forhånd. Det er altså meget unikt. Det er i hvert fald meget sjovt. Vi ved ikke rigtig, hvordan det kommer til at lyde, før vi spiller det. Det er meget sådan at afgive noget ansvar. Ja, helt klart. Naturen er med til at bestemme. Ja, vi inviterer den inden for altså genetablere kontakten med den. Hvor er det godt. I to gutter, I skal gå over, fordi nu skal vi høre en popsang. Lige præcis. Ikke mere ambient for i dag. Det lød meget spændende. Tak for Vejrudsigts musik. Op og gør jer klar til at spille popmusik. Mange tak. Lige om lidt. Tak.